drivhus. Hey, er du Christian? Ja, det er mig. Skal du købe en pipe? Ja. Så lad os komme i gang. Yes. Lad os se her. Nej. Hvor nu jeg har den pipe. Her var den. Det her træ, det er simpelthen det fineste kvalitet, som du kan finde. Du kan lige sniffe til den. Ja. Det sagde jeg også første gang. Det er blevet håndsnittet af en ork fra Tibets jungle. Wow. Derfor koster den også 3 napper, desværre. Men 3.000. ja, Sådan har du det. jeg har en boks. Ja. Er du klar på koden? Ja. Lad mig lige se her. Der står 3822, og så står der også AB. Hvad siger du? 3822 AB. Diabetesforening. Ja, det er mig. Okay. Tak for handlen. Og hey, du skal da også have noget at ryge. Yeah! Så derfor har jeg et specielt tilbud til dig. Ja. For kun 300 kroner. En helt ny pakke rulletobak. Nej. 500 kroner? Ja. Så du sender den bare til den samme boks. Og så er denne pakke rulletobak din. Sådan. Tak for det. Ha' en god dag. Ja. Fuck. Jørgen? Hvad laver du her, Jørgen? Forsvind. Jørgen? Forsvind! Fuck. Jeg sagde forsvind! Hallo, er det politiet?